alle sammen. Jeg vil med denne film forsøge at give jer et indblik i bilen, dens historie og hvordan den muligvis kommer til at se ud i fremtiden. Så lad os bare begynde med begyndelsen. For at finde ud af hvordan bilens lange historie begyndte, skal vi helt tilbage til år 1672. Det år over i Kina sad nemlig en mand ved navn Ferdinand Verbier. Verbier var en berømt belgisk ingeniør. Nej, undskyld, vent lidt. Jeg sagde sgu da belgisk ingeniør for helvede. Nå ja, undskyld. Ja, det var meget bedre. Men som jeg sagde før, han flyttede til Kina 20 år tidligere for at lære kinesisk kultur. Mens han var derovre, konstruerede han en lille dampmaskine, der kørte på damp til kejseren af Kina. Fordi den lige akkurat kunne køre, kaldes den af mange verdens første automobil, altså selvkørende køretøj. Mange år senere, i år 1887, sad der i Tyskland en anden mand ved navn Carl Benz. Carl Benz var født ind i en slægt af dygtige ingeniører, så det var næsten obligatorisk, at han skulle bygge noget, af hans familie kunne være stolte af. Det han byggede var en hestevogn med 0,02 liters motor, der kunne køre 14 km i timen. I dag virker det jo som utrolig let, men dengang fandtes der ingen biler, så hans geniale opfindelse gjorde ham til ham, der konstruerede verdens allerførste bil. Det eneste problem med Carls opfindelse var, at han ikke kunne masseproducere den. Vi skal nogle år længere frem i tiden for at se nogen gøre det. Over i Amerika i år 1914 sad der nemlig på det tidspunkt en anden mand ved navn Henry Ford. Henry kom på den idé, at man kunne masseproducere biler ved hjælp af et samlebånd, hvor forskellige mænd ville stå for forskellige poster og sætte ting på bilerne, som illustreret her på videoen. Her sættes ret på, og bilen kører videre. Bilen kommer herefter. Her kommer en ny bil, og rattet bliver sat på. For at en bil skal kunne blive kaldt en bil, er der nogle bestemte ting, der skal være i orden. For det første skal en bil have et karosseri. Karosseriet er noget af det vigtigste, fordi det lægger op til bilens grundlæggende form. Det skal helst lægge op til, at bilen kan blive aerodynamisk, og der skal være plads til alle de ting, der skal kunne være ovenpå der inde i det. En bil skal også have hjul, sådan så den kan bevæge sig og manøvrere rundt. Til hjulene følger også et rat, som man kan benytte til at kontrollere hjulene. En bil skal helst have plader af letvægtsmetaller siden uden på karosseriet, for at give bilen en form, der er både beskyttende og aerodynamisk. Den skal også have døre og vinduer, så det er muligt at se ud af bilen og komme ud og ind af den. En bil skal også have en motor, så man kan føre kraft ned til hjulene. Man skal også have en gearstang og en gearkasse, så man kan føre kraft ned til hjulene på de rigtige tidspunkter. Hvordan ser bilens fremtid egentlig ud? Tja, det er der jo ikke rigtig nogen, der ved. Men jeg tror, at vi om for eksempel 20-30 år slet ikke vil have nogen benzinmotorer mere. Men at vi i stedet vil have biler nogenlunde ligesom denne her, der måske vil køre på en blanding mellem ilt og vand, altså en hydrogenmotor. Eller en bil som den her, der kører på enten atomkraft eller noget andet, men som så har en antityndekraftsmotor, sådan så den kan flyve. Tak fordi I så med!